Hej, og velkommen tilbage til gravid. I dag der skal vi spille 100 Baby Challenge. Og Diana her, hun burde jo være top lykkelig. Hun har fået sit barn gift. Jeg ved ikke, hun er højgravid. Og jeg synes måske ikke, hun ser sådan helt vildt lykkelig ud. I virkeligheden, så tror jeg faktisk, at det hun har allermest brug for, det er at komme ind og sove lidt. Jeg er som altid super glad for, at du har lyst til at se med her på kanalen. Og du ved også, at noget af det, jeg rigtig, rigtig godt kan lide, det er, hvis du smider en kommentar ned under videoen, eller giver den en thumbs up. Og det kan også sagtens være en konstruktiv kritikvideo. Det er der ingen problemer i overhovedet. Vi skal prøve at se, om vi kan få det her bryllup til at lykkes på en eller anden måde. Altså, vi er allerede kommet sådan rimelig langt her op ad denne her. Men nu skal vi have parret til at flirte med hinanden, og det ved jeg faktisk ikke rigtigt, om de gider. Jo, de er her, så måske gider de faktisk godt. Men der står godt nok heroppe, at det er de, de forlovede, der skal gøre det med hinanden, og jeg ved jo ikke, de er jo ikke forlovede mere, men jeg synes alligevel, det ser ud til, at den har talt en for det, så jeg går ud fra, at de godt kan komme til at flytte med hinanden. Så hvis bare hun lige gider at gøre det tre gange, nu har hun i hvert fald gjort det to gange, så skal vi drikke nogle drinks, det er jeg ikke sikker på, at vi kan, for jeg tror ikke engang, vi har nogen, øh, nogen, hvad hedder de skraldespand nogle steder, var jeg lige ved sige, nogen bar nogle steder. Okay, vi skal lige have tømt den her væg heroppe, Det kan vi også bare lige gøre. Sådan der, og så passer det også med, at vi fik den der. Okay, det, altså, behøver de have sådan et helt vildt fantastisk bryllup? Kan vi ikke bare sige, det er sådan her? Og så lige prøve at kigge på den her baby her, fordi den ser da godt nok ud til at have det rigtig, rigtig dårligt. Det er Patrick, der på en eller anden måde er på vej ind i seng, og jeg håber, at han når det. Ej, han har det godt nok sindssygt dårligt. Han er sulten, han mangler opmærksomhed, han... Altså, jeg tror bare, at vi er gået lidt for meget op i det der bryllup der. Altså, det kan godt være, at det kommer til at virkelig bide sig i halen. Jeg tror simpelthen, at vi er nødt til at koncentrere os lidt omkring de her tumlinge her. Jeg ved ikke med de her. Jeg ved ikke, om det er, fordi de ikke kan gå i skole, når der er sådan en social begivenhed i gang her. Fordi jeg havde egentlig klikket herinde og sagt gå i skole, fordi de er egentlig klar til at, øh, at kunne få, det sådan, øh, få en højere karakter. Men det kan godt ske sådan et bryllup, det bare øh, sætter en stopper i vejen for det. Det er sådan lidt træls, synes jeg, men det er der ikke noget, der vi. Jeg ved ikke, hvorfor mor Diana, hun ikke er gået ordentligt i seng, men altså nu får jeg hende lige til at gøre det, fordi hun lå egentlig bare på, på sengen og sov. Og så kan jeg se, at denne her baby, den skal bare lige have lov til at sove en ganske lille bitte smule, og så skal vi altså have den ud og have noget mad af en anden art. Og jeg ved ikke, om vi kan tage fat i det her og sætte i køleskabet. Det kan vi ikke lige nu, fordi den der bryllupsbegivenhed stadigvæk er i gang. Men altså, den må snart være færdig, tænker jeg. Nogle gange så kunne jeg virkelig godt tænke mig, at man kunne få nogle bedre tumling i sengen, sådan at de kunne, øh, kunne, få sovet lidt bedre. Men jeg ved ikke rigtig lige, hvad man gør i forhold til det. Hvem er det, der er på besøg her? Det ligner Axel, men det er jo selvfølgelig hans bror Ivan. De ligner jo alle sammen lidt hinanden. Jeg kan ikke engang huske, om vi inviterede Axel til det her bryllup. Endelig fik jeg den her baby op i øh, det gule felt, var jeg lige ved at sige, sådan at jeg kan få den til at, at, tage noget at spise. Og så har jeg altså bare lavet det her bryllup, så den kører lidt, som, som det nu gør. Og bare sådan prøvet at få dem til at bare at blive en lille bitte smule glade. Jeg er lidt bange for, at de her børn, de eventuelt har fået noget mad, som ikke er vegetarvenligt. Og så kan vi altså godt ende med ikke at få dem for fremmed i morgen i skolen. Så det er bare lidt noget rod. Og så har vi altså også en opvaskemaskine herovre, som i virkeligheden burde og, og blive repareret. Og det ved jeg ikke lige, om mor Diana hun kan klare. Det er virkelig ikke særlig godt med den her øh, i baby her, fordi den, øh, den har det bare rigtig, rigtig elendigt. Og det værste er, at den har ikke engang pottefærdighed op på niveau 2, og jeg tror simpelthen, at den laver i, i bukserne, inden vi når så langt at kunne give den det. Fordi vi bliver nødt til at have, have givet den noget, noget mad, sådan at den ikke dør af sult. Vi skal bare ikke have fjernet nogen børn lige nu. Det vil bare være mega, mega irriterende. Vi skal også have fundet ud af, hvad vi egentlig gør med her, fordi vi er jo syv i husstanden nu, og mor Diana, hun er gravid, og når hun er gravid, så kan der ikke, altså, så er det barn nummer 8, og så kan vi ligesom ikke få flere gravide. Og grunden til, at vi fik Nancy ind i familien, det var jo for, at vi kunne få et barnebarn til Diana, eller vi kunne få, hvad hedder det, ja hun skal have fire børnebørn faktisk. Så det er jo det, vi lidt skulle have sat gang i. Men der er jo egentlig ikke noget i vejen for, at vi flytter lavst ud. Hvem skal vi jo sådan set ikke på den måde bruge mere, og hvis vi gerne vil have Nancy til at blive gravid, så kan vi vel også flytte hende ud, når hun er blevet gravid. Og så må vi prøve at se, om vi kan få nogle af de andre børn til på en eller anden måde. og få børn, så hun bliver mormor. Hun kan jo formentlig leve lang tid nok til, at den datter, der skal overtage, kan gøre det. Brøllerede er gennemført, og vi fik en belønning med sølv. Ved du hvad? Det er ganske fint. Så tror jeg lige, at vi tager ham her og siger, at han skal potte træne Patrick Scott hvis vi kan få ham til det. Jeg håber lidt, at det er okay, at Patrick han stadigvæk er på vej hen med sin tallerken, og at han stadigvæk kan komme til at potte-træne ham. Ja, det så ud til det endnu, at han har sådan tålmodighed til at vente på, at han har sat den der tallerken. Ellers så må vi altså lige bruge Nancy til det, fordi det er virkelig ikke meget, vi får ham her Patrick trænet. I øvrigt så kom jeg også til at tænke på, altså det er jo ikke fordi Diana hun har så voldsomt lang tid tilbage, så vi skal jo også på et eller andet tidspunkt have en pige, fordi vi smed jo Karoline hjemmefra, fordi jeg tænkte, at der var masser af tid. Vi kunne sagtens måde få nogle piger. Men vi har bare ligesom fået drenge, drenge, drenge hele tiden nu her i et stykke tid. Så det kan faktisk godt gå hen og blive en udfordring. Det må vi lige prøve at se se, så får han lige øvet sig på farvolden. Jeg tror at simpelthen, at han tager ham ud på, øh, på, potten nu. Og han har ikke gjort det i bukserne, så er det ud til det, der er alligevel utroligt, fordi den er fuldstændig rød. Så er det jo spændende, hvor mange procent vi et eller andet sted kan få for det her. Det kan da godt være, at det bliver en del procent. Okay, så står han simpelthen lige inde mellem benene på ham der. <laughs> Må lige at se det her. Det er da for sjovt. Ej, hvor er det godt. <laughs> oh, ja, men nu tror jeg altså, at han bliver pottetrænet. Det gode ved det her med, at han skal pottetrænes, det er jo også, at han får noget opmærksomhed imens. Og nu har han faktisk fået niveau 2, så nu kan han selv gå på potten næste gang. Og så trænger han altså også bare rigtig, rigtig meget til at komme ind og sove. Han trænger også til et bad, med jeg tror ikke, vi kan nå at give ham det, inden han ligesom bliver alt for træt. Så jeg smider ham altså bare herover i seng, og så må vi lige prøve at se, hvad der egentlig sker med det. Hov, de andre, hun er stået op. Hun er også sulten. Jamen sødeste de andre, så tag der en eller anden form for mad. Du kan eventuelt også lige lave det her. Fortsæt det der frugt, Og så kan vi få smidt nogle af de her kager ud. Jeg er virkelig nervøs for den her baby her, fordi hold da op, den er godt nok eh, totalt i det røde felt her. Altså jeg håber virkelig, den kan nå og gå ind i seng, inden det bliver, bliver helt galt. Og den er faktisk også allerede blevet mega sulten igen, så det er sådan lige på et hængende hår, at vi får lov til at beholde den baby. Huh, det er altså det er lidt mere spændende, end jeg lige sådan synes, det skal være. Så sidder den stolte mor lige her og taler med sin søn. Altså, når man selv har været så let på tråden, som Diana har, og levet et liv på den måde, hun har, så tænker jeg bare, at man må bare synes, at det en søn, der er kommet mega langt i forhold til en selv, når han nu skal til at være gift og leve det her stabile liv. Og jeg ved ikke, om det bliver ham, der kommer til at give os vores fire børnebørn, men vi må jo prøve at se, hvad, hvad der sker. I hvert fald så er jeg sikker på, at Diana, hun er en mega stolt mor. Og oh, prøv lige at se. arme lille brud, han har slet ikke nået at komme i seng. Ej, hvor er det synd for ham. Jeg ved ikke, om vi bare skal lade ham ligge der og sove lidt. Og så give ham noget mad bagefter. Fordi altså, det, han er bare... Jeg ved ikke rigtig, hvordan vi skal redde ham. Okay, nu vågner han. Jeg tror altså, at Diana, hun lige gør nogle af sine morpligter. Og lige læser for at få den her tumling til at sove. Fordi så håber jeg bare, at han vil sove noget bedre. Og så stiller vi en eller anden tallerken fuld mad her ind på gulvet foran hans seng, sådan at lige når han vågner, så kan han tage den, fordi det får han virkelig brug for. Mit spil, det glitcher lige, så der kommer lige sådan et underligt brud her. Det tog lige lidt tid, før at den sådan ville følge med i, at Diana hun satte sig ned. Men altså, vi skal i hvert fald have ham her til at have det rigtig, rigtig godt, fordi han har det virkelig skidt nu. Jeg kan i øvrigt se, at den anden baby har mangler faktisk kun noget pottetræning for at kunne, øh, kunne blive ældre. og så det kunne godt være, at vi skulle have ham op og have ham til at træne på potten. Fordi han kan faktisk godt en lille bitte smule. Så har jeg lige sat de andre til at tilberede noget tofu-kalkun, fordi det er vegetarvenligt, og det har vi brug for, at børnene de får vegetarvenlig mad, for at vi er sikre på, at når de kommer i skole, at de så ikke har det for dårligt. Hende her Nancy, hun har det altså bare med at gå rundt i undertøj hele tiden. Jeg har virkelig tænkt på at sælge det her stævende. Jeg kan ikke huske, hvad det var, vi skulle bruge det til, men jeg har mega træt af, at det siger lyd hele tiden, så det tror jeg altså lige at gøre. Så har vi ikke noget indlæg mere, til gengæld så har vi en baby her, der er ved at træne sig i pottefærdighed, og jeg tror, at han bliver færdig med det, sådan at vi kan få ham, øh, hvad hedder det, hjemme opgraderet, var jeg lige ved at sige, så vi kan få ham til at holde fødselsdagsfest. Og så kunne I lige se, at Diana hun faktisk havde nogle ingredienser til den øh, middagsret, hun skulle lave. Det er også en af de ting, der er fedt ved at have en stor have. Nu kan hun sådan ligesom selv putte nogle ingredienser i. Noget af det, jeg savner rigtig meget fra Sims 3, det var det her med, eller var det Sims 2? Måske var det faktisk Sims 2, det her med, at man kunne gå hen og købe ind, altså at køleskabet det blev tomt, og så skulle man faktisk gøre noget aktivt for at fylde det op igen. Jeg ved faktisk ikke engang, om vi har en kage, vi kan få ham her ældre med, men han mangler altså også 4 procent endnu. Så vi er nok nødt til lige at få ham ud og have noget mad. Hvorfor er der så mange færdige, halvfærdige lavede retter her? Er det den der, hvad hedder sådan noget, kok vi har haft, der ikke rigtig kunne finde ud af at gøre tingene færdige? Jeg ved det ikke. Nu kan han tage en portion af det her i hvert fald. Der er sådan en samsovningssituation her på sofaen, men den har jeg altså lige stoppet nu, for de skal ind og rigtig i seng, fordi vi skal være sikre på, at de har det godt til i morgen, når de skal i skole. Det er virkelig, virkelig, virkelig vigtigt, synes jeg, at vi får dem for fremmed. Og så kan ham her imens jo lige sidde og, og spise sin mad, og forhåbentlig så kan vi snart få ham til at gå på toilettet, fordi det er nok det, jeg allerhelst gerne vil med ham, og moren bør nok også at lave en kage til ham. Så er tofukyllingen eller kalkunen færdig, og den putter jeg lige i køleskabet. Så får de andre lige lov til at hvad hedder det, reparere denne her opvaskemaskine, og så øh, har jeg sat hende til at bage en kage til den der baby. Han ser faktisk ud til at have det ganske udmærket. Uh, han kan en lille bitte smule gå på potten. Skal vi have ham til det? Nej, det tænker jeg. Vi må lige prøve at se, om ikke godt han lige kunne være god nok til at få det sidste færdighedspring. Diana, hun har i hvert fald fået noget fingerfærdighed og nogle reservedele og sådan noget. Det er super godt. Og natten er endelig faldet på, så nu skal vi bare have de der børn til at blive gode nok til at komme i skole i morgen. Og så krydser jeg bare mega meget fingre for, at de begge to bliver teenager. Altså, det er jo ikke, fordi ham her, han skal så voldsomt meget, men han er på 99 nu. Så der er sandsynlighed for, at yes, at han simpelthen fik den der pottefærdighed. Og så har han tre i alt, så så skal vi et eller andet sted bare have ham fremmed, Så ved jeg ikke, hvis han bliver fremmed her om natten, eller hvad hedder sådan noget. Hvis han bliver ældre her om natten, om han så rent faktisk godt må, øh, må komme i skole i morgen. Jeg kan faktisk ikke helt huske, hvordan det lige er, det virker med det. Men hvis vi nu lige får ham til og... Ja, hvad kan vi egentlig få ham til? Hov, oh, den var lige præcis der, så Diana hun kan bare lige sætte lys i. Så smider hun lige nogle fødselsdagslys i her, og så skal hun jo give noget hjælp eller ikke hjælpe. Hun skal give noget hjælp til at pusse lysene ud til Oliver. Jeg kan bare overhovedet ikke snakke i dag. Jeg synes, det er helt vildt mange talefejl, jeg laver. Det beklager jeg altså rigtig meget. Jeg håber, det bliver bedre i løbet af dagen, fordi nogle af jer ved jo godt, at jeg optager 100 Baby Challenge sådan i nogle store klumper, så jeg skal faktisk have, optaget ret mange afsnit i dag. Så hvis det bliver ved med at være sådan, at jeg bare siger alt muligt forkert, så, ja, så bliver det lidt noget roligt. Så får vi en aldersovergang her. Dem har vi jo prøvet at få nogle stykker af. Sådan der. Hvad skal han være? Han bliver uterrenlig. Okay. Lige så simpelthen kan snakke med sig selv og har uforudsigelige følelser. Åh oh, nej. Det lyder da bare overhovedet ikke særlig godt. Så tænker jeg, at vi må hellere gøre ham mental, fordi hvis han sådan er en, der går meget op i den slags. Jeg kan også se, at han er meget kreativ. Så vi må se. Lad os se, om vi kan få fundet en eller anden seng til ham et sted. Det må næsten være det næst vigtigste, fordi han er super træt. Og så må han altså komme i bad i morgen. Apropos bad, så kan jeg lige se, at øh, vores kære Lavs han har tænkt sig at gå i bad. Øh, undskyld, Jana, hvorfor sover du derinde? Det er der aldrig nogensinde den seng, du sover i. Og hvor langt er du enig med din graviditet? Tredje til master. Uh, ha, hun kan føde, hvornår det skal være. Ja, ja, der kan også ske meget endnu. Men altså, vi kan jo godt bare ringe efter Laus, når han skal gøre Nancy til gravid. Kan vi ikke det? Altså, så kunne vi godt sende ham ud af husstanden og så bare ringe til ham, når det var. Det tror jeg altså, vi gør. Så beholder vi Nancy, fordi jeg vil gerne se, at det der barnebarn bliver født, og at Diana reagerer på det og sådan noget. ting. Jeg har hørt nogen sige, at man kan vælge den her, der hedder forlad husholdningen og flytte. Så jeg håber, at når vi vælger den, at den så beder os om at vælge et sted, han skal bo, fordi Uh -huh. altså så er det lidt nemmere med, at vi ikke skal sætte dem alle sammen i gang med alle mulige andre ting, når de kommer hjem og sådan noget. Jeg håber ikke, at han bare bliver væk, fordi det er jo ligesom ham, vi skal bruge til at være faren til de der børnebørn. Okay, det gjorde han heldigvis ikke. Så det er ham her, vi gerne vil flytte. Og han kan ikke komme over i Judith Varthusholdning. Der er faktisk plads til ham der. Så det er fedt. Så er han simpelthen en del her, og så er den fyldt op. Så bor han sammen med sin bror Daniel, sin bror Fred, sin søster Karoline, Bo Scott, hans bror Helene, og Erik de der søstre, og så selveste Julie Bart. Og han skal ikke have nogen penge med. Det. Okay, så kommer jeg simpelthen over til denne her husholdning. Det var jo ikke lige meningen, at jeg ville det. Men jeg tør vel godt at gennemspillet og så vende tilbage til min oprindelige husholdning. Det tænker jeg, at jeg gør. Okay, jeg kunne godt bare gå tilbage til husholdningen, og så er vi faktisk kun seks her i nu. Og det vil sige, at vi kan reelt godt ringe og få gjort hende her gravid, men jeg ved simpelthen ikke, fordi de andre skal jo også føde lige om lidt. Jeg blev altså lige sådan et kort sekund bange for, at jeg ikke kunne finde ud af det der med at få dem flyttet på en god måde. Patrick, han har det altså stadigvæk rigtig, rigtig dårligt, men kan han ikke få en anden form for mad, hvis han nu lige tager en portion af det der? Fordi så kunne han da få det en del bedre, og så skal han også have et bad, og det kan nogen måske give ham. Oliver er altså heller ikke for tilfreds med situationen, men hvis han nu tager et bad, og det gør han. Uh, Diana har fået vejer! Yes! Ved du hvad, så var det godt nok, at vi ikke gjorde hende, der er gravid. Fordi tænk, hvis vi så kunne, øh, kunne tænke sig at få tvillinger, skal vi ikke bare prøve at trykke fød herinde? Altså det må vi jo godt, når hun har fået vejer. Der er ingen grund til at lade være, er der det? Okay, der er måske lige den grund, at hun gerne lige vil gå i bad, eller hvad? Nej, det er faktisk ikke hende, jeg er på. Hun er sulten, hun mangler energi, alt muligt. Jeg tænker, at vi får hende til at få et barn. Det kan vi lige så godt. Lad os bare få en ku-baby, må det jo være. Åh oh nej, bare der ikke kommer to denne her gang. For to navne med ku, hvordan gør vi lige det? Hov, mor Diana, skulle du ikke bare lige få et barn her? Altså, jeg ved godt, du er mega utilpasset, men sådan er det at have ved, Jeg synes altså, du skal få dig et barn her. Sådan der. Se, så det er en lyd, vi kan lide. Ej, jeg er helt spændt på, om der kommer tvillinger. Hvad står der her? Tillykke, det er en dreng. Åh oh, nej, det var ikke lige det, vi havde brug for. Hvad kan en dreng egentlig hedde? Skal vi kalde ham Quest? Det ved jeg overhovedet ikke, om man kan hedde, men man kan vel hedde nærmest alt i dag. Så han hedder Quest. Uh, tillykke, det blev en lille dreng, så vi har simpelthen fået en dreng mere så tænker jeg, at han skal hedde Quark. Quest og Quark, det må være et, et, par gode tvillinger. Men altså, jeg er jo ikke helt tilfreds med det der med, at vi får drenge. Fordi det kan vi jo, det kan vi jo faktisk ikke rigtig bruge til noget. Okay, denne her baby, den sover heldigvis lidt. Jeg tænker, de Diana, hun skal også sove, og så skal vi finde en eller anden måde at have sat de her vugger på. Jeg har flyttet de to vugger med kudrengene herover, og øh, de græder, og det hele, det er helt skidt. Men jeg bliver simpelthen nødt til at takke af for i dag. Heldigvis, så kommer Nancy hen og tager sig lidt af dem. Men altså, vi må se, hvad der sker i næste uge, fordi vi når ikke mere i dag. Tusind tak, fordi du kiggede med. Hej, hej.